dag vil jeg guide dig igennem et lille post-løb yoga flow, som giver nogle gode svar til ben og hofter. Vi tager det stille og roligt, og jeg guider dig hele vejen. Så følg med. Vi starter i barnestilling. Så du finder ind på alle fire. Sender ballerne ned mod hælen. Strækker armene frem. Og søger ned. Og her lander du lige et øjeblik. Og luk øjnene. Og træk vejret. Tænk på at sætte ballerne langt ned mod hælen. Og slap af i arme og skuldre. Og lige kom i kontakt med din vejrtrækning. Tænk længde hen over ryggen. Herfra finder du op på alle fire. Sørg for hænderne under skuldrene, knæene under hofterne. Så underdrejer du dine tæer, tager en indånd. Og på udånding strækker du benene, finder dit hundestræk. Så du presser frem med arme og hæl, sender skuldrene væk fra ørerne. Lad hælene synge ned mod underlaget. Mærke strækket på bagsiden af benene. Tag et par dybe vejrtrækninger her. Eventuelt bøj lidt i dine knæ, hvis det her er for meget. Herfra glider du frem i en planke. Tag en indånding. Og på udåndingen sænker du dig langsomt hele vejen ned, til du lander for maven. Her placerer du venstre underarm i gulvet. Så bøjer du højre ben og sender højre arm op. Tager fat i højre fod. Brystet sætter du frem her. Skuldrene tilbage. Slap af og bare træk vejret. Mærk strækket på forsiden af højre lår. Giv langsomt slip. Og placer hænderne på hver side af brystet. Tag en indånding, underdrej tæer. Og på udånding skubber du dig op. Et forberedende. Tag en dyb indånding her. Og på udånding løfter du højre ben, strækker det op mod loftet. Tænk på at holde hofterne parallelle her. Flex i foden. Indånd, send knæet frem mod brystet. Og send foden frem mellem dine hænder. High runner. Tænk på at sende hofterne ned her. Bare træk vejret. Send brystet frem, skuldrene tilbage. Stræk det bagerste ben. Så lander du bagerste knæ i gulvet. Og sender baglæggen tilbage, strækker forreste ben. Tænk på at hofterne på linje. Tag en indånding. Og på udånding så du fremover. Så du mærker strækket på bagsiden af benet. Træk vejret dybt her. Tag en indånding. Og på udånding kommer du
tilbage. Placer hænderne i gulvet. Underdrej bagerste fod. Tegn enerne. Og på den løfter du dig op. Så holder tilbage til trebenet hund. Flexer fod. Strækker højre ben tilbage. Eneren knæet frem mod brystet. Foden ud til venstre. Så lander du knæet mellem dine hænder. Så lander bagerste knæ. Strækker benet. Ja. Her tænker du på som brystet frem. Skuldrene tilbage. Tag en indånding her. Og på udånding søg forover. Og det kan godt være, at det er rigeligt, du bliver her. Det vigtigste er, at du mærker et godt stræk med højre bale, højre lår. Hvis du er smidig, kan du søge ned. Måske kan du lande panden i gulvet. Bare husk at blive der, hvor det føles okay. Er du fat i din iskærs, så bare luk øjnene og træk vejret. Der igen hænderne ud under skuldrene og strækker armene. Så underdrejer du igen tæerne på den bagerste fod. Tag en enere. Og modanden løfter du dig op og strækker højre ben tilbage. Trebenet hund. Og lander højre fod. Finder hulestrækket her. Lige mærk forskellen på de to ben. To hofter. Tag endnu en ene. Og på udånding løfter du nu venstre ben. Strækker det tilbage. Lander det igen. Tag en ene. Og på udånding glider du frem i planken. Ene. Og udånding sænk dig hele vejen ned, til du lander på maven. Panden i gulvet. Træk lige hvert øjeblik. Placerer du højre underarm i gulvet. Tænker her på at sende brystet frem, skulderen tilbage. Bøjer venstre ben. Sender venstre arm om. Tager fat. Kigger frem. Og holder strækket. Trækker vejret. Dybe vejrtrækninger. Langsomt slip. Hænderne på hver side af brystet. Underdrej tæerne. Tag en eneren. Og på udånding finde nu op. Forward. Og så er det nu, at du strækker venstre ben op. Flekse foden. Sænker hoften ned på linjen. Eneren knæet frem. Og foden med frem. Husk jer ankel og knæ lige over hinanden. Stræk det bagerste ben. Og send hofterne ned. High runner. Dybe vejrtrækninger. Land det bagerste knæ.
forreste ben, lad tæerne søge op. Tag en indånding. Og på udånding søger du ned. Mærke strækket på bagsiden. Indånd, kom tilbage. Hænderne på hver side af foden. Underdrej bagerste til. Tag en indånd. Udånding løfter du knæet og sender venstre ben tilbage. Trebenet hund. Flex foden. Hofterne på linje. Indånd, knæet frem, foden ud til siden. Lad knæet mellem hænderne. Og stræk det værste ben. Ja. Skuldrene tilbage, brystet frem. Indånd her. Og udånd, søg forover. Og så find der, hvor det føles okay. Mærk strækket, venstre balle, venstre lår. Og bare find ind i din vejrtrækning. Hænderne under skuldrene. Tag det ind op. Og på udånding presser du dig op. Ja. Underdrej bagerste fods til. Tag en indånd. Og på udånding finder du tilbage. Trebenet hund. Strækker benene. Lander venstre fod. Finder godt ind i en hundestilling her. Dybe vejrtrækning. Tag en indånding. Og på udånding strækker du lige højre ben op og tilbage. Ja. Og land højre ben. Send knæene ned mod gulvet. Og kom op og sid. Sammen hænderne bag lænden. Og send skuldrene tilbage her. Og lige lukker øjnene. Virkelig send skuldrene godt tilbage i brystet. Og giv langsomt slip. Vi skal ned og sidde i en skrædder. Bare lige lad hænderne på knæene, med håndfladerne vender. Luk øjnene og træk vejret. Tænk længde for ballerne hele vejen op til toppen af hovedet. Lad skuldrene blive tunge. Søg ned på plads. Samler vi nu fodsåler og tæer. Send fødderne så tæt ind mod hofterne du kan. Og så tænker du igen på at rette op. Og send knæene ud til siden. Træk vejret her. Og fornem strækket omkring hofterne. Blive her, eller du kan forsøge at bevæge dig lidt forover. Men igen, husk at blive der, hvor det føles okay. Strækket skal mærkes. Det skal ikke gøre ondt.
vil jeg anbefale dig, at du ligger der nede på ryggen. Og tillader dig selv at slappe fuldstændig af. Det her flow er super godt, effektivt efter en løbetur. Det giver gode stræk til benene og hoftene, og så giver det dig en lille pause. Så det håber du